æg, har du sådan en lang gren sagt, sådan en bjerg? Kan I huske, hvor mange målebær vi skal have i til kaffen her? Godmorgen. Jeg vil ikke lige være bygget sprog, hvis du udtaler det på, men i hvert fald tak til kontorerne. Så er det altså 24 også på banen omkring nogle lodstrækningsbaner. Så tak til alle samarbejdspartnere. Tirsdag og torsdag kl. 17.30. Der er hver gang fem forskellige niveauer, så der er også et niveau for dig. Så sidder bare. Så det er godt, I har taget de hurtige sko på, imens der lige drøner en Tour de France-rytter forbi her. Ellers må I ikke lege ud på regnbørnene, men i dag må I godt. For der passer det ene på jer. Gider I lige klappe af hende, så er hun meget. Bare lunde ved siden af. Jeg tager farten lidt af.
ondt i stedet af. Jeg tager farten lidt af. Jeg kan ikke være dybt i stedet, sådan her helt hårdt. Der er super forbage her, så går det for kød. Der er det her. Hurtigt, og så kan du jo også. Åh, for søren. Au, jeg er ikke så nu. Ja, det var det. Yes. Yes.
God tur!
tak til Lena for de velvalgte ord og de flotte ord. Tak for dem. Og nu skal det handle om jer, så derfor er det Jakob, der tager over nu her. Kan vi give en stor hånd til Jakob? Han tager nemlig for, at ingen skader for i dag. Start lige med at strække ud her. Kom med nu til sideren. Jeg tykker, du har fejl. Og jeg låser sig til brød. Men når du køber nye sko, om jeg skal have det selv. Nu tror jeg, vi har alle tretællerne klar. Så vi tæller ned her til 5,2. Vi tæller igen 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så kan vi lade afsted alle med to taller. Det er ikke, at selv tager tid til gode og ikke, det gør Ole. Men det er godt, at det er godt. Og hvor er det, at det er ikke det lille i hjernen, der er derude. Ingen tvivlsteg. Jeg ved godt, de sprinterne bliver tilbage her. Det er nok blå at flytte med lige om et øjeblik. Så skal vi lige have langsleverne ude på ruten. Så lukker de jer løs. Så går vi på en stil her. Så skal vi have en hjemme køn klar. Så vi siger 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Skal du caféen også, så der er kaffe? Tak. Hej.
Løbet stærkest på 10 km. 35 minutter og 54 sekunder for de 10 km. Hentet helt ned fra Aarhus, Asger Dalsgaard.
Det er det rigtige spejl, der er Og så er det ellers tid til den store gaveregn, for nu skal vi hylde nogle vindere. Vi starter med 3,3 km, og vi starter med dem, som er under 18 år. Og der havde vi dagens hurtigste pige i tiden 18 minutter og 26. Hun hedder Victoria Gisling. Storsmilende og klar til at modtage en præmie fra Lena. Og den er sponsoreret af Jutlander Bank og Taverna. Så der er lidt gode sager at få med hjem. Tillykke, Victoria, og du skal blive op. Hurtigste dreng. Victoria, hun bliver op, for vi skal fotografere alle sammen. Hurtigste dreng, han løb lidt hurtigere. Han løb nemlig 16.51. Han hedder Sebastian Starke. Sebastian, han får en pakke mage til. Og han bliver stående sammen med Victoria. Så skal vi have den hurtigste kvinde. Hun løb faktisk endnu hurtigere end Victoria. Hun løb nemlig 18 minutter og 21 sekunder. Så hun har fortjent den her ualmindelig flotte Adidas jakke, sponsoreret af Danske Bank. Og den kommer til at hænge rigtig flot på Kirsten Ritz. Og dagens suveræn hurtigste tid på 3,3 km. Og endnu en velfortjent, måske lidt mere bredskuldret jakke fra Danske Bank. 17 minutter og 10 sekunder. Han hedder Henrik Melgaard. Han har lov ved Anna Lotte at få massage. Det kan være, han har. Og I fire, I skal lige stå tæt sammen og rykke helt hen til scenekanten, for der er rigtig mange, der gerne vil tage billeder af jer. Og imens, så kan de jo få et kollektivt bifald. Tak skal I have for det. Så går vi en distance op til dem, der har løbet to runder, altså 6,6 km. Og de har de brugt lidt mere tid på. Og de skal have de samme gaver som før, sponsoreret af henholdsvis Jutlander Bank og Danske Bank. Hurtigste pige på 6,6 km, altså hurtigste pige under 18. 40 minutter og 4 sekunder. Freja Hall! Og det er ikke kun på trøjen, der står, at hun er i form. Hun har også lige bevist det med fødderne. Hurtigste dreng eller hurtigste unge løber på herresiden. 28 minutter og 39 sekunder for de 6,6 km. Jonas Christensen! Så går vi en generation op. Nej, det ved jeg ikke, men vi går i hvert fald på den anden side af 18 år. Og hurtigste kvinde, det var hende, jeg nævnte et par gange. Hende den meget præcise. Hende, der løber som et urværk. Fordi hun har valgt at løbe 6,6 km på præcis 30 minutter. Nøjagtigt en halv time. Og hun hedder Ida Rosenkilde. Og mens pigerne taler størrelser og vender bøjler og hvad de ellers gør, så skal vi også hylde manden. Hurtigste mand på 6,6 km. Ikke særlig overraskende, han stak af med det samme. 25 minutter og 12 sekunder for 6,6 km, mine damer og herrer. Axel Nielsen! Og vi skal have de fire mellemdistanceløbere, han har sagt, helt hen til scenekanten, så vi kan få taget billeder. Frem med brystkassen og det store smil. Fordi nu vi takker sponsorerne, og så får de selvfølgelig også et kollektivt bifald. Så går vi over til de rigtig seje, altså dem, der har løbet 10 km, tre runder på den flotte og naturskønne rute. Der var der ingen piger under 18, der havde mod på det. Det kan man jo ikke forstå. Slet ikke, når man ved, hvad de kunne have vundet af præmier. Men sådan var det. Til gengæld var der en sej dreng under 18,
Han brugte 52 minutter og 7 sekunder på de 10 kilometer, og han hedder Mads Aagaard. Her har vi Mads Aagaard. Han er måske ude at løbe en runde mere. Vi gemmer Mads' gave. Det skal ikke gå tabt. Så i stedet for, så har vi fokus på de voksne. Dem over 18. Og der har vi dagens hurtigste og sejeste kvinde. 52 minutter og 40 sekunder for de 10 kilometer. Kirsten Petersen. Ja, der er lige nogle piger, der er ved at diskutere størrelser og farver og hvad vi ellers har. Kender vi det ikke, mænd? Vi er bare tilskuere til et prøverum. Godt. Og ved siden af Kirsten, der skal vi have den mand, der har løbet stærkest på 10 km. 35 minutter og 54 sekunder for de 10 km. Hentet helt ned fra Aarhus, Asger Dalsgaard. Og inden I skal prøve trøje, så skal I lige frem til scenekanten. Godt, I skal lige frem til scenekanten, så vi kan få billeder af jer. Mads Aagaard er ikke dukket op, vel? Mads Aagaard, er du her? Nej. Så vi giver et stort bifald til de to seje 10 km løbere. Og så tror jeg, at Lena, hun skal afslutte festen. Tak for lydhørhed. Jeg vil gerne sige tusind tak for alle jer, der har været her og gjort det til en fantastisk løbedag. Og nu håber vi, at I vil fortsætte med at hygge jer hernede, hvor vi jo lige om lidt får live musik med Dan Firth Band. Nogle dejlige unge mennesker, der spiller noget rigtig dejlig glad musik. Men jeg synes lige, Peter skal lige have den allerstørste hånd, fordi han har ville stå her hele formiddagen og guide jer igennem løbet. Så stor hånd til Peter! Nej, det der. Næsen. Hvad kommer der så ud fra næsen af? Der er der et hul, ikke også? Men hvad har vi ellers? Prøv at mærke på jeres næse. Hvad er det? Det er lidt hårdt, ikke? Skeletter. Jeg tror, der er et ben herinde, ikke også fra næsen? Og her, der sidder lægmusklerne. Den her. Ja, og Thank you.
Hvor vi kan tænke os at være. Hvad har du? Har du et bud på, hvor vi skal sætte flag? Gør det. Skal jeg være en bord for? Det synes jeg. Ja. Jeg kan også lidt gøre med den jord, I har ude i Guldbæk samtidig med. Der er uger. Nej, og det er, du vil sige, det der gør sådan nogle her noget værre, det er, hvis det er søen. Okay. Det er stort set, fordi der er ingen, der gider uger i dag, der skal trækkes op. Og fordi de er industrielt fremstillet, så har lavet en million af dem. Der nederst i Østtyskland, det område dernede, der er nogle provinser, som lapper over, som hvad hedder det, Sudeterlandet dernede i den nederste. I går eftermiddag. Jeg troede, du var hos Michael. Michael, helt ærligt, der er noget, du ikke har fortalt. Du siger, I forstod en bryg, og så gik I over på England. Oh.
komme, hvor du er. Og hvordan hænger det sammen, at jeg kan se dig? Vind i tid i mig her, og min kæld har aldrig fået. Til koncert med Mozart og